Sådan der, nu er det ved det. Den begynder at sige underlige lyde. Ja. Bum! Hvad skal du gøre? Springer han så højt og flyver op i træet. Bum bum. Bum bum. Nu kommer den. Ja, lige om lidt. Helt ærligt, mand. Jeg kan ikke vente. Vent. Det var altid så vejtid. Jeg skal bare kigge. Det var vildt. Fuck, man, fik et chok. Må vi gå hertil? Ikke tage brillerne af ud. Nu virker den i hvert fald ikke mere. Nej, det er sgu helt sikkert. Hvad så, drenge? Må jeg se? Lykkes operationen, Johans? Ja. Johans? Ja, meget voldsomt. Jeg skal lige have nogle. Døren sprang bare ud. Det var kun plastik, der flækkede. Og det sprang op på vejen, jeg tror. Og det ligger lige der. Det ligger noget der. Godt, det ikke er forbi cykel, jeg rykker den. Mange stykker. Okay, det var lidt.